Husk, at når politikere den næste tid i forbindelse med oprustning taler om svære beslutninger, om hårde prioriteringer, så er det jer, kære venner, der skal frem med pengepungen. Oprustning bliver den nye undskyldning for at skære i velfærden, for at skære i hospitalerne, i børnehaverne, i skolerne. Velfærdsstaten har været på retræte i mange år nu. Det er der ingen tvivl om. Og hvis man påpeger problemerne, har man altid fået at vide af politikerne, at det er flygtningens skyld, at det er de arbejdsløses skyld, at det er bureaukraternes skyld. Og nu bliver det så oprustningens skyld. Men lov mig, kære venner, lov mig, at I ikke bliver grebet af modløshed. Lov mig, at vi sammen bliver ved og bliver ved og bliver ved med at organisere, med at demonstrere, med at gøre modstand, indtil politikerne bøjer sig, og baseaftalen med USA bliver revet midt over. For vi skal blive ved med at kæmpe imod baseaftalen. Ikke kun for vores familiers, vores venners, vores naboers skyld, men også ud af respekt for de millioner af mennesker i det globale syd, der har måttet lide under amerikansk imperialisme, mens Danmark har pralet af sin tætte alliance med USA. De mennesker fortjener at blive mindet, at blive husket, og lad deres modstand være ledestjerne for os i kampen for en fredelig og lykkelig verden. Fortsæt kampen, kære venner, og tak for ordet.